Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. AGF-fans har med spænding ventet på hans ankomst, og mandag kom så endelig dagen, hvor Jesper Lange kunne trække i AGF's træningstøj og starte optakten til Superliga-sæsonen sammen med sine nye holdkammerater. Jesper, hjertelig velkommen her til AGF. Første arbejdsdag, den er lige slut. Hvordan var det? Ja, det var fantastisk dejligt at komme i gang. Jeg har gået lidt ligesom og ventet på juleaften, da jeg var dreng og ud og kom på græs for første gang, så det var rigtig dejligt og fantastisk at hilse på en rigtig god trup, og de personer der omkring klubben virker rigtig fine, så det glæder jeg mig til at stifte endnu mere bekendtskab med. Nu har du spillet i Esbjerg en del år. Havde man lidt ekstra kribbel i maven, når man tog bilen her til Fredensvang for første gang? Ja, som jeg lige siger, så havde man lidt samme følelse, som da man var lille, og man ventede på, at det endelig blev juleaften, og man kunne få nogle gaver. Jeg har glædet mig rigtig meget til den her dag og komme i gang, og det er dejligt at være i gang, og det er ikke tilfældigt, solen skinner i dag, tror jeg. Og hvad er dit kendskab egentlig til det her AGF-hold? Du har spillet mod mange gange, men er der nogen af spillerne, du kender personligt? Jeg har spillet sammen med Emil Aarsager, der er spillet i OB som ungdomsspiller, men ellers er der ikke nogen, jeg har spillet med. Men jeg har jo spillet imod de fleste en gang eller to. Og hvis vi så skal snakke om dig og dine kvaliteter, hvad er det, du tror, du kan give til det her AGF-hold? Jamen, jeg synes selv, at jeg er god til at lægge et godt pres og være lidt aggressiv. Det kan være med til, at holdet kan komme lidt længere frem på banen og stå, og vi kan holde en højere bagkæde. Og selvfølgelig skabe det en masse uro i de andres forsvar, som skaber nogle chancer, så vi kan score nogle mål. Jesper Lange måtte stoppe træningen lidt før tid og fik lagt is på foden. Angriberen forsikrer dog om, at han ikke er skadet. Det er lidt efter, vi er fra jeg er vred om dagen før pokalkampen. Så det er sådan lidt forebyggende, at jeg går ud frem for at køre helt igennem på første træningsdag. AGF's nye angriber får første gang mulighed for at komme i aktion, når AGF møder Vejle Boldklub i en testkamp fredag den 28. juni.